stil, den er alt for fed. Yeah, så kan jeg tjekke på ud. Det bedste måde er blevet smut ned til byen, tag med til Gud. Yeah, det er klart, at du ikke er ham, der får det klare mål. Mens jeg plasker dig ned, du kan kalde det et slagsmål. Yeah, så du ved, at du ikke vil det kræve. Hvis du slår mod mig, så vil det være primitiv. Kammerat, du er et tegn, og dig og dine drenge slås, så kalder vi andre det for en bitch fight. Yeah, du ser lige fra de syge. Tænk, du burde smutte ud